Velkommen til. Jeg hedder Michael. Jeg er produktudvikler hos Bodylab, har været ved Bodylab i godt 10 år og står til daglig for al udvikling og kvalitet. I studiet her, der har jeg inviteret Daniel Risgaard ind. Daniel, du kan selv lige sætte bord på. Tusind tak, fordi jeg må være med. Det er en fornøjelse. Jeg har selv haft noget med Bodylab at gøre de sidste 10 år. Jeg faktisk har sættet på, vi har 10 års jubilæum nu her. Jeg tror faktisk, samarbejde er 10 år. Jeg arbejder til daglig som personlig træner og har virket både i naturlig bodybuilding-miljøet og driver coachingfirma, hvor vi både coacher her fra Danmark, men også atleter. Og jeg kan godt lide at nørde kostelskud. Det må man sige. Du kan. Sådan til de uindvidede, så vil jeg sige, sådan min generelle opfattelse af Daniel er, at Daniel er meget sådan, hvad kan man sige, går meget op i, ja selvfølgelig den naturlige del af træningen, og ret mig, hvis jeg tager fejl, men tror på, at alt skal hænge sammen. Kosten, træning og ens hverdagsliv skal fungere, og man kan spise sig til resultater langt hen ad vejen, men kosttilskud kan være et kærkomment, hvad kan man sige, tilskud til det. Så det er ikke nødvendigvis, hvad kan man sige, din ideologi er ikke nødvendigvis, at det er et must have, men det kan være et nice to have, fordi det kan gøre tingene mere convenient. Præcis, convenience, ja. Vi skal snakke lidt om kreatin i dag. Det er jo sådan, at vi har lanceret den her Pro-serie, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at kreatin er et af vores mest populære kosttilskud. Faktisk har vi set en stigende tendens i populariteten på kreatin. Det hænger nok måske en lille bitte smule sammen med evidensen omkring kreatin. Der har været sådan lidt noget lingo om, at man siger, at kreatin er et af de mest sådan veldokumenterede og velstuderede kosttilskud, der er derude. Og hvad er årsagen til det, tænker du? Men jeg tror egentlig bare, det er fordi, man jo gang på gang, når man sådan kigger kosttilskud, så finder man et eller andet ashwagandha, eller hvad der nu er, når man dukker ned i, og så tænker man, det her, det er the new next big thing, og så gang på gang, ikke alligevel. Så hvad med det her? Ja, det kan noget. Ikke alligevel. Men hvor kreatin er der også sådan over 1000 human trials, altså det er jo sindssygt, så mange studier, der er lavet, ja. og det er sådan, det er rimelig godt. Altså der er ikke rigtig noget, der sådan har sagt, det virker ikke. Nej. Det tyder virkelig på meta-analyse efter meta-analyse, at okay, det kan noget, det her. Og man kan så sige, i graden af, hvor meget det kan, og hvad prisen er på det, det hænger rigtig godt sammen. Ja. Det er ikke dyrt. Altså, og det er noget, man ligesom sådan tager kontinuerligt sådan, dag til dag for dag løbende. Altså, vi plejer at sige, at det er et af de kosttilskud, der næsten altid giver mening at indtage, næsten uanfægtet af, hvilken form for fysisk aktivitet du dyrker, fordi det ligesom er, som du også nævner, Daniel, et af de mest, hvad kan man sige, nøje studerede kosttilskud, hvor der faktisk ikke rigtig er nogen faldlem i det. Sådan overordnet set, så det man ligesom siger om kreatin, hvis man sådan skal holde sig helt til lovværket, det er jo, at det kan øge din eksplosivitet i kortvarige dynamiske discipliner. Og hvad er en kortvarig dynamisk disciplin? Det kunne eksempel være gavnligt, hvis du laver sådan powerlifting, eller hvis du laver sprint, eller hvis du er i en sport, hvor du skal lave nogle hurtige accelerationer, eller det kunne være fodbold, eller noget af den stil. Sådan. Så det er sådan en generelle opfattelse af det gør. Vi har valgt at lancere, hvad kan man sige, det vi kalder vores pro-kreatin. Det er sådan den, vi har jo en kreatin i dag, hvor vi har en neutral variant, og så har vi en, som har smag også, hvis man synes, kreatin er lidt for kedeligt at drikke. Kreatin er bare ligesom at drikke vand med kalk i virkeligheden. Det er sådan lidt, det er lidt, lidt ligegyldigt at drikke, så derfor er der sådan, at mange, der ligesom tilsætter det til noget undervejs. Vi har så lavet nogle varianter med smag også. Nu har vi så valgt at lancere vores pro-kreatin, som vi kalder pro, som så er produceret af en tysk virksomhed, der hedder Creapure. Vi har fået et spørgsmål, der går på, om der egentlig er stor forskel på, hvad kan man sige, vores ordinære kreatin og så Creapure. Og jeg tror, at man kan sige, hvis man kigger sådan overordnet set på det, så er Creapure er det, hvad kan man sige, det reneste kreatin, vi har. Men det betyder ikke, at det kreatin, vi sælger normalt, ikke er rent, om man vil. Creapure er bare det eneste kreatinprodukt, der bliver produceret i Europa faktisk. Så hvis man ligesom igen, som vi snakkede om med BLG, hvis man ligesom er ude efter, hvad kan man sige, sådan the very best, så er det nok vores bud på det. Kan du fortælle lidt om måden, hvorpå kreatin fungerer, og hvad det er, det gør? Sure. Altså det er jo, basically så bidrager det til dannelsen af ATP. Altså så det er simpelthen, det er jo det her med, at du har nogle forskellige energisystemer, hvor at, når du ligesom supplerer med kreatin, og det er by the way at sige, du kan også supplere med kreatin, når det kommer, du har det naturligt forekommende i kroppen, plus at du kan også få det igennem kost. Man genererer det selv, selv dagligt, faktisk. Ja, og når du spiser kød, fisk, fjerkræ og så videre, så der får du også kreatin, men det vi ligesom har fundet ud af, det er, at mængden af kreatin er relevant i forhold til, hvis du laver, som du siger, det her eksplosive arbejde. Og det kunne faktisk også være, hvis du
Det kan også godt være langdistancearbejde, hvor du bare skal lige pludselig lave en sprint. Altså, det kan godt være en løbetur, hvor du så slutter af, du er i marts og noget. Så snart du skal op og arbejde med de her sådan, fast twist muskelfiber, hvor du skal være eksplosiv, ja, kortvarigt, der giver det mening. Og det fungerer på den måde, at du supplerer med det. Vi plejer at anbefale de her 3-5 gram om dagen, og der er også nogle studier, der tyder på procenter af kropsvægt og så videre, men det med, at du kontinuerligt tager det, det gør bare, at du har den her buffer af det, der gør, at du kan generelt set præstere en lille smule bedre. Ja, ja, og det er jo det der med, sådan, at man kan sige, præstere en lille bitte smule bedre, så sådan, min generelle opfattelse er, at folk, der sådan dagligt supplerer med kreatin, de sådan, de oplever, de måske lige kan bare lige en lille bitte smule mere. Det er jo værd at sige, at man får jo ikke en super helte kappe på af at indtage kreatin. Men igen, det er, hvad kan man sige, det er ligesom suboptimering. Mm. Nu nævner du ATP. ATP, det er, så vidt jeg forstår, adenosin trifosfat, som er, hvad kan man sige, en af de energigivende komponenter i kroppen. Når man bruger energi, så bryder man ATP ned til ADP, adenosin difosfat, hvor så kreatin, hvad kan man sige, er med til at accelerere genopbygningen af ATP, som så igen, hvad kan man sige, kan give energi til muskelfiber. Nu nævner du selv fast twitch muskelfiberne. Ja. Kan du sige lidt om de forskellige muskelfibertyper, der er? Åh, jamen selvfølgelig. Altså, vi snakker både fast twitch muskelfiber, men også de her slow twitch, men basically, det handler om det her med, at du skal rekruttere de her motoriske enheder, og når du træner, hvis du laver arbejde, der virkelig, virkelig, hvor der ligger stort krav til, at du rekrutterer mest muligt muskel på meget kort tid. Det er her, hvor det giver mening at kigge ind i det her med at sige, okay, men her har vi brug for dannelsen af ATP, ja, at den ligesom er det effektivt. Og man kan sige, hvor, hvis du kører lidt mere længerevarende arbejde, måske lidt mere udholdenhedstræning, men så kører man langt hen ad vejen på kulhydrater. Så der er ligesom forskel på energisystemerne alt efter, hvad det er, opgaven er. Og man kan sige, du kan jo også som atlet vurdere sådan lidt, okay, men hvad har jeg egentlig brug for med det type arbejde, jeg laver? Vil kreatin være den første, største forskel for mig, eller vil det være nærmere at fokusere på, jeg skal have mine glykogendepoter fyldt op. Ja. Men der er så også noget, der tyder på, at kreatin, nu skal du rette mig, men at det kan hjælpe med hvad kan man sige, gendannelsen af og genopfyldning af glykogendepoter. Ja, det er korrekt. Det er korrekt. Så der er også noget med det, også, hvor at der faktisk er de kan faktisk samarbejde. Ja, så det faciliterer i virkeligheden, hvad kan man sige, opfyldning eller recharge eller storage af ens glykogendepoter til de her, der ikke ved det, så ens muskler kan faktisk akkumulere sådan relativt meget glykogen, og glykogen oversat direkte til, hvad kan man sige, simpel energi, om man vil, i form af glykose og glykogen og kulhydrater i al almindelighed. Ja, og man kan sige, de er jo tilgængelige på et andet niveau, end for eksempel ATP er. Så man kan ikke, hvis man løber en maraton, for ligesom at nævne om det, så bruger man i den grad sin glykogendepoter. Mm. Og det er ligesom det der long-term energy storage. Yeah. Men har man brug for, hvad kan man sige, lave det højeste box jump i sit liv, eller det tungeste powerlift, jamen så er det hurtig rekruttering. Mm. Muligvis fast twitch muskelfiber med fuld spade på ATP. Præcis. Er det korrekt? Ja, og det er også derfor, man har fundet ud af, det er faktisk lidt sjovt, at når det kommer til styrkeløfter, der er mange, der gør det med, når de skal i vægt, men så depleter det, de kører godt cuts, hvor de ligesom sørger for, at de er... Godt cuts? Godt cuts, ja. Altså, det er basically, at du lever af proteinpulver og chokolade i en uge. Okay. Altså, rammer de samme kalorier, men der er meget lidt mad i tarmene, lad os sige det, det er, ikke også? Okay. Ja, du får lige flushet ud, og det, der nogle gange ser, det er, hvis de så også laver kulhydrat cut, hvis de gør det, for den sags skyld, men så glykogendepoterne er rimelig depleted. Ja. Og selvom at folks glykogendepoter er depleted, så performer de stadigvæk godt nok til styrkeløft. Det er også kun én rep. Ja, det er rigtigt. Så længe kalorier er equated, du får nok fedt, så er det stadigvæk fint. Men hvorimod, hvis du er depleted en maratonløber, fordi der er en eller anden underlig grund, skulle være en vægtklasse i det, det så vil du faktisk opleve, det vil virkelig være problemet også, for der skal du virkelig have fyldt nogle kulhydrater på. Ja. Ja, det er jo endurance på den helt høje klinge. Ja, præcis. En af de sådan store forskelle ved hvad kan man sige, ved vores CreaPure Pro kreatin versus den almindelige, det er jo, at vi siger, at den er certificeret dopingfri, og det er egentlig noget af det, som vi sådan, det har egentlig været ret debatteret emne hos os, da vi lavede produktet. Der er nogle brands, de har jo, hvad kan man sige, et produkt til kvinder, et produkt til mænd, et dopingfrit produkt, og så videre. Og egentlig så har vi altid prøvet sådan at gøre lidt op med den der, hvad kan man sige, forvirring der er, så vi har altid sagt, okay, vi har én type proteinpulver, og det er det, som vi vurderer er den bedste. Vi har én type kreatin, og det er det, vi vurderer den bedste. Ja. Så man kan sige, langt hen ad vejen, så vil du opnå formentlig de samme resultater med vores pro-kreatin, som du vil med den ordinære kreatin, utvivlsomt. Men vores pro-kreatin er certificeret dopingfri. Det betyder jo ikke så, at der er
risiko for dopingstoffer i den anden. Vi tester også den anden for dopingstoffer, naturligvis de mest gængse. Men det betyder, at vores pro-kreatin er på, hvad kan man sige, det man kalder cologne list. Så det betyder, at den overholder de krav, som stiller sig VADA, som er en af, hvad kan man sige, sådan de sådan overordnede, hvad kan man sige, doping og anti-doping organisationer. Lad mig lige rette mig selv der. Så igen tilbage, jamen det er jo superoptimering det her. Det handler jo om, at og du har formentlig nogle af klienterne i dit portefølje. Der er nogen, der bare skal have sort på hvidt. Okay, godt, det her det er certificeret dopingfrit. Mm. Jeg tror, den bedste analogi, jeg kan lave, det er i virkeligheden, hvis man har galopperende cøliaki, og man slår ud, hvis man går forbi en bager, så går du meget, meget op i, at okay, det her det er certificeret glutenfrit. Ja. Men hvis du bare ved, at du reagerer en lille bitte smule på gluten, jamen okay, der er ikke gluten i produktet, fint nok, jeg kan formentlig godt tåle det. Så igen vil der ligesom være, der vil være nogen, der stiller høje krav til certificering og til dokumentation, hvor der er nogen, der er sådan lidt, okay, det her det er fine, og det er super fint til mig. Det passer ind i min hverdag. Ja, bare lige for at runde den af, så betyder det ikke, at vores normale kreatin har doping i sig. absolut ikke, for den sags skyld. Men det betyder bare, at du ligesom kan attestere, at det har CreaPure i hvert fald i den grad ikke, og den er på cologne list. Det er ret fedt, synes jeg, at der er kommet den der, altså at man tester på den måde, fordi i og med, at jeg har det danske Naturlige Bodybuilding Forbund, hvor vi tester altså for fuld panel, både blodprøver, urinprøver og polygraftest, men så ved man også, hvis man har taget altså de her produkter, som bliver testet 100%, men så kan man også 100% sikre sig, at okay, men det er 100% clean det her, og det ved jeg godt, man kan i forvejen, men det er bare rart at have den reassurance. Og omvendt kan man sige, jeg ved jo også, at hvis man er på på nogle former for landshold, der skal til olympiske lejre og så videre, der er der faktisk nogen ved sådan et Team Danmark, der siger til atleterne, hvis I skal tage kosttilskud, så skal I faktisk være sikre på, at det er labtestet. Ja. Fordi det er jo hele ryget og alt det hårde arbejde, der sådan er på spil, hvis der er en atlet, der bliver taget for noget, og faktisk tilbage i, det kan du jo også huske tilbage i sådan 2000 og fra 2000 til 2010, eller sådan noget, der var der jo mange flere eksempler på folk, hvor når de lavede de der tests af kosttilskud, hvor det viste sig, at på den samme fabrik producerede man også for eksempel præcisionsfremmende midler, så det, der nogle gange skete, det var jo, at man kunne finde spor af det. Ja. Og det var ret vildt, hvor mange det egentlig var back in the day, ikke også, hvor at lige siden er det jo blevet skærpet fuldstændig sindssygt, fordi der var en masse sager omkring det, og det gør jo også, at nu der er ikke doping i normal kreatin. Nej, nej, nej. Men det er virkelig, jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt tiltag, at man gør det. Og det er jo helt klart en ting og en risiko, det man kalder cross-contamination. Altså hvis du ligesom laver produkter på en fabrik, hvor der bliver lavet noget andet, som måske ikke er lovligt i det land, eller som bliver opfattet som doping i ens eget, så er der selvfølgelig en risiko for det, hvis der ikke bliver testet for det. Vi vil jo vildt gerne, hvad kan man sige, have haft muligheden for at lave for eksempel en Formed Sports certificering på BLG-proteinpulver. Det har bare desværre ikke været muligt for os, for de laver ikke de her certificeringer i Danmark. Så jeg håber på et eller andet tidspunkt, at der er et certificeringsorgan i Danmark, der vil være med til at gå ind og, hvad kan man sige, kreditere og attestere og facilitere de her tests her selvfølgelig for den her type produkter, fordi vi har rigtig, rigtig mange Team Danmark-elever og i øvrigt også øvrige andre professionelle atleter, for hvem det er vigtigt at ligesom have sort på hvidt, at okay, her det er 100% bulletproof. Jeg ved godt, det andet er, men her har jeg det ligesom 100% sort på hvidt. Ja, ja. Kreatin, sådan, der er en masse af sådan noget med loading-faser, og hvor meget man skal tage. Man kan sige, sådan, den generelle dosis, det er 3 gram om dagen. Det er sådan det, der er fastsat, i hvert fald ud fra europæiske normer. Det er både noget lovværksmæssigt, men det er også ligesom sådan, det er det, der efterhånden er blevet en vane for de fleste folk. Så er der det her med loading-fasen. Mm. Hvad er der lige med den? Er det reelt en ting, eller er det noget, man skal, eller er det noget, man ikke skal? Altså, jeg synes, det er sådan ret debatteret, og der er både holdninger i øst og i vest. Altså, jeg føler, at... Hvad er din, hvis jeg må spørge? Ja, min holdning til kreatin er, at... Eller loading i det hele taget, loading-fase. Ja, jeg føler, at kreatin er... Der er også flere ting, der viser, at du ikke nødvendigvis behøver at holde pause fra det. Nu hvis vi bare snakker for, hvad jeg anbefaler, ikke så meget, hvad Fødevarestyrelsen anbefaler for den sags skyld. Jeg anbefaler en lille smule højere dosis end 3 gram. Altså, jeg kigger tættere på de 5 gram, der er årsager til, men måske også, hvis du er tungere individ, har du brug for mere. Men det her med loading-faserne... Lang tid anbefalede jeg folk, at de ligesom tog en uge, hvor de så lå på en 3-4 gange højere dosis, og så efter den uge, så er du ligesom fyldt depoterne op, og så er de ligesom mættet, og så derfor får du benefiten. Men jeg følte langt hen ad vejen, at du behøver aldrig rigtig at tage pause for kreatin, er der også rigtig meget, der tyder på, så hvorfor skulle du nogensinde have en loading fase? Du har jo hele tiden fået dine 3-5 gram. Lige præcis. Så det er jo nok nærmere, hvis du siger, okay, bro, jeg kunne rigtig godt tænke mig at peake, jeg har en meget kort periode, jeg tager ikke kreatin nu. Nå, så lav en loading fase, så er du i hvert fald sikker på, at dine depoter er fyldt op til, du skal det, du skal.
Men så igen, jeg ved ikke engang, om benefitten er der nok, for det tyder også på, at du kan faktisk få virkningen på ret kort tid, bare med den normale dosering. Og det, jeg mener faktisk, det er helt nyligt også, at der kommer en ny studie ud omkring, at det er sådan, det viser faktisk, at vi kunne mærke effekt allerede efter 5 dage, uden loadingfase. Mm. Men det er virkelig sådan et, for mange, også for mange af Bodylabs forbrugere, er det meget sådan et aha-produkt, i virkeligheden, når de begynder at bruge det. Så det er altid et produkt, jeg, også før jeg var ved Bodylab, har preachet, at det er næsten sådan, sådan dumt ikke at tage det på et eller andet niveau. Jeg skynder mig lige at sige, at den dosis, der er fastsat i dag på 3 gram, det er ligesom, hvad kan man sige, det er lovværksmæssigt bestemt i Danmark, og det er det eneste, vi ligesom må vejlede og rådgive ud fra. Så det er 3 gram daglig dosis, hverken mere eller mindre. Der kan så være individuelle ting, der gør, at man kan have benefit af at tage mere. Nu nævner du for eksempel 5 gram, og der er sikkert en masse studier, der peger i retningen af både den dosis og andre dosis. Men hvad kan man sige, vi kan ikke som brand og foretagende rådgive om andet end det, der ligger i lovgivningen. Men jeg tænker, man skal forholde sig til, hvad der selv ligger i litteratur, og hvad man ved fungerer for en. Ja, og selvfølgelig spiser. Jeg mener, man skal have, jeg tror, jeg regnede ud, det var sådan 1,5 kilo ren, sådan helt lean oksekød, for at få, hvad der svarer til cirka 3 gram kreatin. Ja. Så med mindre du har tænkt dig sådan at galopere sådan en ordentlig chateaubriand med bernæs og pomfritter til, så kan det være fint lige at supplere bare lige med en lille bit smule kreatin i hvert fald. Jeg tænker, 3 gram, det er rigeligt for de fleste. Ja, og de her tider også med miljøet og med rødt kød, hvor meget skal du spise det og så videre, så er det bare svært at få de der gram kreatin. Jeg vil så også sige, det er også vigtigt at italesætte, at der findes jo også en no-responders. Altså folk, som har naturlige høje niveauer af fosfat, som hurtigt gendanner ATP selv, som faktisk oplever, at de får ikke den samme effekt af det. Det er faktisk ret spændende, synes jeg, at der er nogen, der responderer bedre på den andre. Så det er også lidt trial and error. Lidt spændende at finde ud af, hvis kreatin fungerer godt for mig. Det betyder ikke nødvendigvis, det gør for min kammerat, men you never know. Nej, altså, man kan ikke teste. Sådan er det jo med ting. Og nu nævner du selv, du siger non-responders. Altså, der er jo folk, hvem der bare ikke reagerer eller responderer på specifikke kosttilskud og ingredienser. Det gælder sådan over en bred kamp. Der er nogen, der får en i maven af at spise protein bare. Jeg gør ikke. Der er nogen andre, der gør. Der er nogen, der overhovedet ikke får noget af kreatin. Men sådan over en bred kamp, så vil de fleste have en eller anden form for benefit af det, hvis man ligesom sådan isoleret set snakker om hvad kan man sige, de kortvarige dynamiske discipliner, hvis vi skal bruge. Ja, for der er også nogle kognitive ting, som der er åbenbart, der er en del benefits ved kreatin. Altså, der simpelthen er nogle benefits sådan rent kognitivt i forhold til brugen af kreatin. Altså, hvad kan man sige, øge indlæringsevnen, var det sådan, det jeg forstod det? Altså, der er nogle ting. Det siger Daniel for egen regning, det der. Men det er rigtigt, og jeg har faktisk fornyeligt læst nogle studier, som begynder at, hvad kan man sige, at insinuere, at der er nogle benefits, som trækker hen imod det kognitive. Ja. Så ja, spændende. Så kreatin, helt sikkert et produkt, man bør tage. Ja. Så for ligesom sådan at summarize det, man vil formentlig få lige så gode resultater ud af at indtage vores ordinære kreatin, som man vil ved at indtage vores CreaPure. Den eneste forskel, kan man sige, det er, at vores CreaPure, den er certificeret dopingfri, attesteret dopingfri på hver enkelt bøtte. Der er der et serienummer, man kan gå ind og slå op, både på VATA og kolonlist, men også på CreaPures egen hjemmeside. Så egentlig så betyder det, at når vi får kreatin hjem, emballerer det, pakker det, så sender vi det til en analyse, som de forestår. Så får vi en attestation tilbage, hvor de ligesom validerer, okay, fint, det her produkt er dopingfrit, det er ikke kontamineret. Og først når den attest er frigivet, har vi egentlig lov til at ligesom sådan kommercielt at sælge produktet. Mm. Så man kan sige, det er ligesom slutbrugerens garanti for, at produktet er 100% dopingfrit. Okay. Jeg tænker, vi får rundet den godt af omkring kreatin, så tak fordi I lyttede med. Så laver vi det der lazy smile. Det er perfekt. Lige tilbage næste. Vi ses.